Excalica er en organisation, der laver aktivitetsbaserede rehabiliteringscamps for kræftramte børn og deres familier med henblik på let overgang fra at være syg til at være rask. Og det gør vi med udgangspunkt i et campprogram, der baserer sig på teorien terapeutisk rekreation. På sådan en camp her kommer de unge igennem en masse forskellige udfordringer. Det vil altså fysiske udfordringer, sociale udfordringer, noget kreativt, de skal igennem. Og alt det her det er med henblik på, at de ser, at der er nogle ting, de rent faktisk godt kan klare, selvom de troede, at de ikke kunne klare det på grund af deres sygdomsforløb. Nu starter vi. Den her uge har vi for eksempel haft klatring, som var en rigtig stor succes blandt deltagerne, fordi de netop ikke tror, de har kræfterne til at kunne kravle op af klatrevæggen. Men det viser sig, at det godt kan lade sig gøre alligevel. Ideen opstod ved, at jeg i mine teenageår selv var ramt af kræft. Og i den forbindelse var jeg i de afsluttende dele af mit behandlingsforløb på en helt fantastisk lejr i Irland. Rasmus og jeg, vi har kendt hinanden siden medicinstudiet, hvor vi har været læsemakkere. Og så var det i sin tid Rasmus, som introducerede mig til campen i Irland. Og det er i forbindelse med de her oplevelser, at jeg har fået passionen for at arbejde med området. Og derfor har jeg også været frivillig rigtig mange år på lignende camps, og nu var det så kommet til at skulle prøve at starte noget lignende op her i Danmark. Det er dejligt at få alle de der gode tilbagemeldinger fra campen, fra familierne, at det er gået rigtig godt. Ja. Jeg synes, at der er rigtig mange fordele ved at være her i Studentervæksthuset. Vi har mulighed for at få vores eget kontor. Det vil sige, at vi har en fast plads, hvor vi kan udvikle på vores startup. Og så har vi muligheden for at få mentorer tilknyttet til vores projekt, så vi kan få noget sparring fra nogen, der har en masse erfaring. Studentervæksthus Aarhus betyder meget i den forstand, at man har nogen at spare med. Der er rigtig mange forskellige studieretninger samlet på matriklen, hvor vi er. Og så er der et godt socialt miljø. Og man kan sige, at de her to ting til sammen gør ligesom, at man får endnu mere ud af sin virksomhed, og man måske får nogle nye idéer, som man ikke havde tænkt på. Det samme gælder netværk. Altså, man går hen og spørger ind på det næste kontor for at høre, om de lige kender nogen, der har med det og det og det at gøre. Og så finder man ud af, om de har en kontakt, og så kan det køre den vej. Så det giver et kreativt miljø, som kan være svært at finde andre steder.